Velkommen til den her video. I dag skal vi se på de mest populæreste videoer. Og det kan vi se nu. Hvorfor er den populæreste? Det er skam Min Mine. En virkelig god sang. Men skal vi gå ind på Mr. Spyplant? Bare Mr. Spyplant. Så går vi herind. Så kan vi se på og det er jeg, Fat Dammit, du det sitter. Den er skam også god. For 6 år siden. Det er lang tid siden, men ja. Skal vi se på Alexander Husum? Lad os se hans mest sete YouTube-videoer. Populært. Og det er selvfølgelig 300.000. Simpelthen for 6 år siden. 4 millioner visninger. Den er skam virkelig også god. Men skal vi se på Shazo Mika? Shazo Mika? Nej, det skal ikke være sangen. Bare Shazo Mika. Jeg kan ikke finde noget at stave, men okay. Shazo Mika. Lad os gå ind. Videoer, populært, og det er 24 timer i et kæmpe lejeland. Den har jeg også set. Den er god. Så skal vi da se på Morten Mønster. Nej, det behøver ikke at være jul. Bare Morten Mønster. Ja, lad mig lige se. Hvad er hans mest populære videoer? Det er skam jul hver dag. Okay. Skal vi så se på Naja Mønster? Naja Mønster. Videoer. Populært. Det er åbne fanpost. Og den er også gammel, men den er skam god. Så skal vi se på Max Mønster. Og mest populær, det er kærestevideo. Ja, den er måske også god, jeg er ikke sikker. Skal vi så se på mor og far Mønster. Deres mest populæreste video, lad os se hvad det er. Videoer, populært. Det er overnatter i Monkey Tonky Land. LaLandia. Den er også god. Skal vi tage den sidste? Hvem skal det være? Skal vi sige Prodigy.dk? Lad os se. Hvad er deres mest populære videoer? Populært? Det er skam 50.000 kroner skæmner i Fårup Sommerland. Ellers vil jeg bare sige tak for at I gad se med i den her video. Hvis jeg skal lave mere af det her, så skriv ned i kommentarfeltet. Ellers bye bye.